Københavns Amt afholder en stor konference om drikkevand. TV Ishøj sender direkte fra konferencen, der finder sted tirsdag den 17. september fra kl. 16 til kl. 20. Konferencen er tænkt som den faglige præsentation af de mange problemstillinger, der er omkring beskyttelsen af grundvandet. Det samlede vandbehov til amtet 600.000 borgere er ca. 46 millioner kubikmeter om året. Grundvandet i Københavns Amt leverer årligt 42 millioner kubikmeter. Resten må importeres fra naboamterne. Det store vandforbrug samt de mange forureningskilder gør, at det fremover vil blive vanskeligere og vanskeligere at fremskaffe rent drikkevand. Kloge hoveder påstår endda, at rent drikkevand vil blive et vigtigt investeringsobjekt. Vi bruger hæmningsløst af det endnu rene vand. Vores biler skal være rene, så til det formål bruger vi rent drikkevand. Vi skal have rent tøj på, så derfor vasker vi tøjet i rent drikkevand. Vi skyller ud i toiletter, vi vasker hår og bader. Mange sniger sig endda til at vande havens afgrøder med rent drikkevand, for slet ikke at snakke om industriens store forbrug. At skaffe dette rene drikkevand er en svær opgave, da grundvandet er truet af mange forureningskilder. Landbruget har i mange år været kendt som en stor synder, når der skal sprøjtes, spredes gylle og gødes. Det overskud af gødning, der ikke optages i jorden, løber ud i vores vandløb eller siver ned til grundvandet. Lossepladser, gamle og nye industrigårde er også syndere i spillet om forurening af vores drikkevand. Men vand skal vi jo bruge. Vand i store mængder. Det betyder effektive boringer, som f.eks. her ved Københavns Vandforsyning i Lejre. 6 boringer i lejreområdet sørger for det nødvendige antal kubikmeter til forbrugeren. Vandet suges op fra undergrunden, og eksperter har fortalt, at grundvandsspejlet over en periode på 50 år er blevet sænket ca. 17 meter. Det undertryk, der opstår dybt nede i jorden, har virkninger helt ud i Køge Bugt, hvor det ser ud til, at havvandet suges ind i grundvandslagene. Der må altså gøres noget. Og hvordan sikrer vi fortsat rent drikkevand til borgerne i Københavns Amt? Ja, det er det alvorlige emne, der står på dagsordenen, når Københavns Amt inviterer til en stor konference om vandindvinding og planlægning. Den finder sted tirsdag den 17. september fra kl. 16 til kl. 20. TV Ishøj har fået lov at transmittere konferencen direkte.